Sandelig siger jeg eder, dommens dag er nær. Johannes bliver igen, som han var før. Jeg har håbet og håbet, og han skulle komme se. Han kommer se ikke. Hvorfor tror du ikke det? Nej, det sker ikke mirakler mere. Hallo? Ja, det er Mikkel Borgen igen. Doktoren er jo ikke kommet endnu. Farbror, dør mor snart. Johannes! Johannes!